Drenge, må jeg lige tale med jer to? Må jeg få resten af maden? Eller lægger I det ned i køleren? Vi lægger den ned i køleren. Okay, men må jeg lige snakke med jer to, inden I går? Ja. Jeg skal lige ned. Jeg kommer ned og snakker med jer. Bare gå ned og sæt jer ned. Sæt jer ned og slap af. Lidt snart, jeg kommer og snakker med jer. Hej René. Hej. Har du sagt noget til Liv? Nej. Altså, hun kiggede sådan mærkeligt på mig, da I kom. Ja. Altså, Jeg sagde kun hej til hende og spurgte for... altså, hun gik også bare sådan direkte i seng. Jeg ved ikke hvorfor. Ja. Nu hører I godt efter. Ja. Der er lige ét ting, I skal på det rene. I har bare med at styre ind, og Liv, hun er her. Okay. Hun hader folk, der er lune på en. Ja. Det gælder dig, René. Hvorfor fanden kigger du på mig? Ja. Og Har du sagt noget? Nej. ja. Hvad? De er lige nyslæbte, de her. Har du sagt noget? Hej, Liv. Hej. Hej. Vi sad lige og snakkede. Ja, det kan jeg godt se. Liv, kan du lige gå op i sengen? Vi skal lige snakke om noget. Ja. Opfør dig ordentligt. Ja, jeg skal nok opføre ordentligt. Bare roligt. Vi ses i morgen. Ja, vi ses. Godt. Men i hvert fald. Skal opføre ordentligt. Ja, René. Er det på det rent? Det gælder også dig. Okay. I to. Væk fra hinanden. I kan jo godt lige prøve at mærke, hvordan mit sværd er. Au. René tilbage. René. Ned. Over på dig. Væk. Roa, vil du have det? Jeg tror bare, jeg ligger mig til at sove. Ja, René, du går over til din seng også. Sov nu godt, drengen. I skal bare vide, jeg vil jer ikke noget som helst ondt. Jeg vil bare ikke have, I gør noget lort ud af det. For de træer deroppe, vi går op. De rødder, vi planter dem af, er I klar over, hvad de koster? Nej. De koster altså 100.000 styk. Så de er meget, meget vigtige. Ja. Wow. Jeg tror bare, jeg går op til morgenmad. Ja. Lad os komme i seng. Lad os komme i seng. Ja, vi skal i seng jo. Ja, vi kan... Liv, kan jeg lige snakke med dig i 2 sekunder? Ja, skal vi gå Vi skal komme i seng. Ja, ned med, dreng. Skal vi gå en aftentur så? Kom, Liv. Drenge. Hvad? Drenge. I kan lige sidde og snakke om, hvad I nu skal have snakket om. Jeg kan godt se på, at I skal have snakket om noget. Mig og Liv, vi går en aftentur, det gør vi altid. Så vi ses, drenge. Vi ses som team. Godnat, René. Godnat. Vi går lige en morgentur imens, så kan I få sovet ud. Vi har ikke sovet så meget godt. Liv. Ja. Liv. Har Roa sagt noget til dig? Ja. Hvad har han sagt? 2 sekunder. Roa, kom i seng! Ned! Det er ikke nat. Jeg kan ikke sove, når det er dag. Så gå ned og snak med René. I skal snakke om et eller andet. Nej. Jeg kan ikke snakke med René om et eller andet. Hvis I ikke snakker, så kommer jeg ned og snakker med jer igen. Og det bliver pinefuldt. Jeg tager den her med, fordi du ved. Ja. Har Roa sagt et eller andet til dig? Ja. Kan du høre, hvad fanden så? snakker om? Hvad har han sagt? Er René på mig? Ja. Jeg har været nede. Okay, vi går lige lidt længere væk her. Jeg har været nede og snakket med dem. Om det der. Det er derfor jeg var jo fuldt udrustet, da du kom derned sådan her. Ja. Det var derfor. Ja. Kom, René, kom nu. Hey, vent lige. Dreng, det der så jeg godt. Ned! Det er ikke kun ham, der kan være badass. Hvad siger du? Vi har været her hele tiden. Altså, jeg har jo lagt i min seng.
Vi er ikke blinde. Hvis der er noget, vi er kendt for her i byen, eller Altså, det er sgu da ikke nogen by, mand. landet, så er det, at vi er de skarpseende. Vi kan se, jeg ved ikke hvor meget, Altså. hvad I lader rundt og laver. Nå. I må sidde derovre til bords og spise lidt mad. Okay? Det er så godt. Jeg sover Ja. videre. I må også gå op og se tv. Må vi Der det? er Paradise Hotel, og jeg ved ikke hvad til jer, hvis Så. I vil se det. Men Ja. vi Lad lader os gå ud og hunden snakke. være. Bare Ja, roligt. lad ud vi være. Rolig, Ludvig. Sid pænt. Lad os gå ud. Du lukker mig. Godt. Liv. Jeg har været nede og sige til dem, at vi er, ja, du ved. Ja. René? Luk døren. Kom Liv, vi går lige lidt længere herover. Ja, hurtigt. Kæft, du løber hurtigt. Ja, jeg er lidt høj lige nu i dag. Godt. Men i hvert fald... Ja, de sidder og kigger, fuck det. Men i hvert fald, jeg har snakket med dem. Det er sådan set det hele. Vel, Jeg har snakket med dem. kan du høre, hvad de laver? Jeg har Ja. snakket med dem, okay. Skal jeg gå op og give dem en snak igen? Nej. Ja, vi Spil går dig væk. fik på. Godt, jeg skal nok liv på lige her. Skal jeg tage den her, eller den her? Hvad ser farligst ud? René, er du med på, at vi slår ham ihjel? Jeg tager Mand. Og kidnapper Liv? Vi bruger hans fucking økse. Jeg går op og... Ja, vi viser ham ikke den. Vi har noget mad i hånden. Her. Jeg har mad. Okay. Men det er også planen, at han kommer ind. Ja. Ej, Liv. Sammen, drenge. Hej, Leo. Hej. Okay, men vi vil gerne lige tale med Nora alene. Ja. I vil tale med mig? Ja, vi vil tale med dig alene. Jeg vil Ja. tale... Liv, gå lige ned og... Hvad så, dreng? Ikke så meget. Har I talt om det? Ja, Vi vil gerne lige tale med dig udenfor. Ja. Så kommer vi udenfor. Men Vi bliver redder viser jeg Liv. de her? Bliver redder jeg de her? Liv, gå lige ovenpå. Nora, Jeg snakker lige hurtigt. Okay? Smut ud med jer. Liv. Jeg smadrer. Hørte du, hvad han sagde? Han smadrer os. Okay. Hvad sagde I, drenge? Hej. Ikke så meget. Ja, okay. Er der andet, I vil? Næh. Okay, jeg går ind igen. Vi ses, drenge.